Mit navn er Flemming Petersen. Jeg er 59 år og kandidat til kommunevalget til november for Venstre på Stevns. Jeg har været selvstændig en god del af mit liv. Været gift i endnu længere tid. Med online streaming behøver deltagerne ikke engang at rejse sig fra lænestolen derhjemme for at deltage. Det gør det nemt at få alle med og giver alle første parket til talerne og præsentationen. Tak med at samfundet lukker mere op, vender vi tilbage med de mere traditionelle kursusformer, hvor refleksion og erfaringsudveksling med personlig kontakt igen kommer i fokus. Vores samfund hviler på i dag, og i Venstre foreslår vi i den sammenhæng flere ældre og seniorboliger i lokalområdet. Vi vil egentlig tage udgangspunkt i det, vi har gjort i de sidste 3 år, og så sige, jamen, hvad vil du så gøre i fremtiden? Jamen, jeg vil faktisk... Så er det en hurtig vej til at komme ud og, komme ud og arbejde. Ja, fordi hvor lang tid var det lige? EUD var hvad? Et år, mm-hmm. Og så EUX 2 år og HHX 3 år. Så, men, og hvad kan man bruge uddannelserne til? Hvad kan man, hvis man nu læser EUD, EUX og HHX, hvad kan man så bruge dem til i sidste ende? Hvis man nu starter bare fra en ende af?